Elskede Jeppe, selvom du drager i krig, er der en ting, du skal vide. Jeg vil altid elske dig. Jeg vil altid være din. Selv ikke en krig skal skille os ad. Jeg venter på dig og støtter dig uanset, hvad du gør. Men husk på, hvad du har herhjemme, så du ikke bliver fortabt i krigen. Du vil gøre mig den lykkeligste kvinde i verden, hvis du vil skrive nogle breve, så jeg ved, at du er i live. Pas på dig selv. Jeg elsker dig. Din Signe. Kæreste Signe, tak for brevet. Jeg elsker dig overalt på jorden, og jeg vil aldrig glemme dig. Du er the love of my life. De seneste par dage har været utrolig hårde. Jeg er kommet ud for ting, der har presset mine grænser til det yderste. Og jeg er bange for ikke at være den samme, når jeg kommer hjem. Men jeg varmer mig med tanken om dig. Din evige elskende Jeppe. Min elskede Signe. Jeg fik ikke svar på mit sidste brev. Jeg ved ikke, om det var blevet væk på vej til dig. Eller om du bare har glemt at skrive tilbage. Men jeg kan ikke holde ud ikke at være i kontakt med dig. Så jeg skriver til dig igen. Du er det eneste, der holder mig oppe, så jeg ikke forsvinder helt ind i krigens helvede. Jeg tænker på dig hver dag, og glæder mig ufatteligt meget til at vende hjem til dig. Jeg lover dig, Signe, at jeg holder ud for din skyld, hvis du gør det samme for mig. Min kærlighed til dig overskygger krigens ondskab. Din for altid, Jeppe. Hej Jeppe. Jeg tror, dit sidste brev blev væk i posten, men tak for, at du ikke glemmer mig i krigens mørke. Alt går godt herhjemme i Danmark. Jeg glæder mig til, du kommer hjem. P.S. Jeg er blevet forfremmet og har fået en ny og bedre chef. Hilsen Signe. Elskede Signe, jeg vil blive sindssyg af længtes efter dig. Men jeg har fået den bedste nyhed nogensinde. Vi har gjort vores arbejde i færde her. Så vi kan snart pakke sammen og overlade resten til civilbefolkningen. Jeg kommer hjem den 31.12. Så kan vi holde nytår sammen. Jeg tænker ikke på andet end, hvornår du igen er i min arme. Og jeg igen kan falde i søvn ved lyden af dit åndedræt. Din Jeppe. Hej Jeppe, jeg glæder mig til, at du kommer hjem.
Det er synd, vi ikke kan holde jul sammen. Jeg er igen blevet forfremmet og har fået kontor med stor havudsigt. Signe.